Inden for 2 hverdage efter din bestilling modtager du dine nye mål. Dine HomeGoal fodboldmål er nemme at samle, og hele familien kan være med, store som små. Pakkerne med dine mål indeholder alt, hvad du skal bruge, på nær en hammer og en skruemaskine. Alle hullerne er forboret, og selv de rigtige bits til skruerne følger med. Med den vedlagte samlevejledning er det lige til at gå til. Først skrues de korte bundstykker og stolperne sammen. Dernæst skrues det lange bundstykke og siderne fast til hinanden. Overlæggeren skrues solidt på med 12 cm lange skruer. Man behøver ikke have hjælp for at samle målene, men når man hjælpes ad, så går det lidt nemmere, og det bliver lidt sjovere. Det sidste, der skrues på, er de 2 skråstøtter, og målet er nu helt stabilt. Det solide net fastgøres nemt med de medfølgende kramper, og så nemt er det at samle dine kvalitetsmål med 3 års fuld garanti. Og nu kan kampen fløjtes i gang, året rundt, hvert år. Målene fås i flere størrelser og farver. Besøg webshoppen og find det mål, der passer bedst til dine behov. God fornøjelse.